Det gamle jernbanespor, der løb fra Østhavnen og ud på pieren, vil blive genskabt som et vandspejl. Vandspejlet vil fungere som en central del af pieren og skabe et naturligt flow gennem området. Den gamle korntur vil blive flyttet og genanvendt som legeområde. Kornturen vil være et blikfang, når man ankommer til pieren. I stueetagerne vil der blive anlagt erhverv i store, åbne og fleksible rum. Det samlede erhvervsareal dækker 1660 kvadratmeter. I det centrale fællesområde er der mulighed for etablering af udendørs cafémiljø. De toværelsesboliger er på 70 kvadratmeter og har rigelig plads til sammenboende par. De treværelsesboliger på 100 kvadratmeter kan rumme familien med et barn eller parret, der skal bruge et ekstra værelse. Boligerne på henholdsvis 140 og 210 kvadratmeter er i to plan og kommer med stor tagterrasse med grønt areal. Boligerne er fleksible i indretning og kan tilpasses efter køberens ønsker og behov. P-kælderen rummer 110 almindelige parkeringspladser samt 10 handicappladser. Fra P-kælderen er der tilgang til alle opgange via trapper eller elevator. For at pigerne holdes bilfri, afhentes affald i kælderen. By City Production.